Det er en win-win situation for os, fordi vi ikke skal bruge nogle midler til at investere for, men vi tjener penge på det, og vi sparer miljøet for noget CO2-udslip. Østergaards Hotel er et stort hotel. Det er Midtjyllands største kursus- og konferencehotel, som lever af hovedsageligt af businesskunder og selskaber. Det vi har fået, det er et Connect-system fra Grundfos. Det hjælper med at styre varmen og gulvvarme og brugsvand, så det kører i de rigtige temperaturer hele tiden. Og det fungerer utroligt godt. Vi har lavet serviceaftale med, at Grundfos installerer det, og så har vi lavet en besparelsesordning over 7 år, hvor Grundfos får deres del, og vi får vores del af besparelsen. Efter de 7 år overtager vi det hele, men serviceaftalen er, at Grundfos de betaler alle driftsudgifter på vedligeholdelsen af det i de 7 år. Over i den anden blok, hvor vi har værelsesløgn, har vi haft problemer med gulvvarmen, som var alt for varmt. Vi skulle gå ind med for meget høj temperatur. Men efter vi får ny styring på, der kører det fuldstændig fint. Der er ikke nær så varmt, og det er jo også fordi, at det bliver styret ude i temperaturen. I Dansk Hotel der har vi jo 23 hoteller, og jeg tror på, at til de 90% af tilfældene kan vi lave en kæmpe besparelse i et samarbejde med Grundfos. Det er en stor ting for os, fordi vi arbejder meget for vores CSR-politik og tænker over, hvad vi skal bespare blandt andet på varme og plastik ud osv. Så alt det hele det hænger sammen. Det, jeg kan give en god komfort til gæsterne, det gør, at det er rart for mig at gå på arbejde, hvad det er, at gæsterne er tilfredse. Det er jo en dobbelt gevinst for os, fordi vi har ingen udgifter på det. Vi har jo en indtægt på det i stedet for en udgift. Og inden for vores branche, så vil vi jo gerne investere i noget, hvor gæsterne kan se, hvad det er. Men her kan de mærke det, og det er jo også en fordel.